Hej og velkommen til Flemmings Lækkerier. I dag der skal vi lave kransekage med ingefær. Det var noget, jeg smagte en gang, jeg skulle fotografere til en kagebog. Så besøgte vi Sommerbørn i København, og der smagte jeg det her kransekage med ingefær. Og det har jagtet mig lige siden, så nu vil jeg altså prøve at bage det her i køkkenet. Og til det der har jeg ingredienser legnet op her. Hvis ikke man har en sprøjtepose, så gå lige ud og køb sådan en, inden du går i gang med det her. Sprøjtepose og så sådan en tylle til kransekage, der er trekantet, eller sådan næsten trekantet i hvert fald, så skulle du være klar til det, men kom med herover og se, hvordan det foregår. Se, her har vi det hele legnet op. Her i skålen, der har jeg marcipan, ren rå marcipan, og der er florsukker, der er den syltede ingefær, som jeg har drænet, for at få så meget af væsken ud som muligt, det er jo derfor, man dræner. Og så har jeg jo her de her æggehvider, og der har jeg altså valgt at købe de pasteuriserede. Det er meget nemmere lige at hælde dem ud af et bæger. Så dem har jeg stående klar her ved siden af. Så starter man med at få sukkeret her æltet godt ind i kransekagemassen. Du kan også vælge at gøre det her i hænderne, men jeg synes, det er noget nemmere i rørmaskinen. Og så skal vi have æggehviden i en lille smule af gangen, så jeg starter med i hvert fald hele den ene. Og det man så skal passe på, det er jo, når det her syltede ingefær kommer i, der er selvfølgelig også, selvom jeg har drænet det, så er der jo selvfølgelig noget væske i endnu. Og det vil vi helst ikke have alt for meget med af. Nu kan I se, at kransekagemassen begynder at samle sig hernede. Vi putter lige lidt mere hvide i. Og når jeg indimellem sætter hastigheden op, så er det jo simpelthen for at få rystet det af, der sætter sig fast i kogespaden. Nu får den lige en ordentlig tur mere. Og så tilføjer jeg det her ingefær en lille smule af gangen. Og så skal vi lige have lidt føling med, hvor blødt det er blevet her. Skraber vi ned af kanterne. Det er noget klistrestads. Det var så ikke lige måden at gøre det på. Vi gør det den anden vej. Sådan der. Yes. Og så skal den have en lille smule mere æggehvide, så jeg hælder lidt mere i, og så kører vi videre en tur. Tror jeg faktisk, den er ved at være der, hvor den er til at sprøjte ud. Det er den også. Så nu skal jeg lige have gjort klar til sådan en omgang næseri her. Og det skal jo selvfølgelig op i sprøjteposen. Så skal vi have det her kransekagemasse puttet op i sprøjteposen. Og den med litermål, det duer så ikke lige til kransekagemasse. Jeg er lidt spændt på at se, om plastikposen her den kan holde til kransekagemasse. For normalt ville man skulle bruge en stofpose til det. Det har jeg altså ikke. Så må vi køre det ud i rørskålen og putte noget mere æggehvide i. Sådan. Der er nogle tylden rendt ud af hullet her, det er jo smart. Vi kan se, den skal jo være hernede i spidsen. Der kom den så igen. Og så kan man altså med en rullepind få massen til at komme ned til tylden dernede. Så vi kan begynde at sprøjte. De her fine stykker. Og der sprøjter jeg altså sådan en lang. En lang pind.
Så er vi nået dertil, hvor det skal sprøjtes ud, og nu har jeg altså skiftet taktik. Som den kyndige seer ville bemærke, så er der skiftet tyld, og det er simpelthen fordi, den var blevet forblødet til, at jeg kunne samle de her stykker op. Så nu prøver jeg at sprøjte sådan nogle fine rosetter. Sådan. Så skal de drysses let med noget florsukker. Og det vil jeg nu prøve, om jeg kan. Og så skal de ind i ovnen og bage. Og det er sådan lidt et spørgsmål om fingerspidsgefühl, som man siger. Altså, de skal have sådan en 8-9 minutter cirka, eller indtil de er gyldne i overfladen. Men nu stiller jeg dem ind, og så er jeg tilbage, når de er færdigbagt. Se, nu er de kommet ud af ovnen. De skal lige sætte sig. De er lidt bløde i starten her, så man skal lige lade dem stå og sætte sig. Og nu skal de så køle helt af, inden de skal dyppes i chokolade. Yes, så er vi nået til dem. De er kølet tilpas af, og jeg har fået smeltet noget mørk chokolade, som smelter over vandbad. Så tager man helt forsigtigt fat i kransekagen her og dypper den sådan lidt rundt, så vi lige får den lille smule op ad kanterne. Sådan der. Og over på bagepapir. Stille og roligt ned i. Og man kan selvfølgelig vælge at skrabe det af på kanten, chokoladen. Men jeg kan godt lide, at det lige er sådan, så man kan mærke, at man får noget chokolade. Og det er jo klart, at noget af alt det florsukker, det kommer i chokoladen her, men så kan man lige indimellem lige røre rundt. Det sker der ikke det store ved. Det gør selvfølgelig, at man ikke kan bruge chokoladen til noget andet bagefter, men altså restchokoladen. Sådan, så er de dyppet færdigt. Skal de simpelthen bare stå og køle helt af. Faktisk så må de godt komme i fryseren, inden man skal spise dem. Og det er det gode ved kransekage. Det kan fryses og tøse op flere gange. Det bliver det kun mere svampet og lækkert af. Men nu skal de i hvert fald lige køle ordentligt af. Ja, og så er de sådan set færdige. Det var simpelthen kransekage med ingefær. Det er sådan set nemt nok at gå til. Det tager lidt tid. Det er også noget klistret stads. Og så skulle de her jo faktisk have været horn, men så var den så blød massen, at det kunne jeg ikke lige umiddelbart få til at fungere. Så hold lidt igen med æggehviden, afhængig af hvordan du vil forme dem. Men altså, de smager jo ens, uanset hvad. Og de her er jo også meget dekorative, når det kommer til stykket. Ingefær, det giver en rigtig god smag. Det kan godt være, at du synes umiddelbart, det lyder mærkeligt, men hvis du først har smagt det, så vil du give mig ret. Det er altså virkelig lækkert. Opskriften står lige her nedenunder, ligesom den plejer. Husk at give mig et like og meget gerne en kommentar, når du har set videoen. Du kan også følge mig inde på Facebook, Flemmings Lækkerier, så går du aldrig glip af en ny opskrift. God arbejdslyst i køkkenet og velbekomme.